Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg bare vise jer noget, som I har hørt før. Det er kendt for en aerial. De er rigtig tunge. De er 12 kilo. Jeg tror, det ville være lettere, men det var bare tunge. Altså, du stiller bare på den. Du skal jo selvfølgelig først til. Så skal du bare balancere. Så skal man bare på den, så kører man. Det er så rigtig sjovt at køre med den. De er heller ikke så dyre. Eller jo, de er en del dyre. Men jeg købte den på Black Friday tilbud, der kostede de 3.500. Men normalt plejer det at koste noget med 4.500, jeg ved ikke. Men det kan ikke tåle vand, men man kan også køre på sådan nogle lidt veje, der er lidt fugtige. Ja, det kan det godt. Og så hvis man vasker lidt stille og roligt, det kan den godt lige at tåle. Og ja, jeg skal lige optage. Skal vi starte og stille os op på? Det er rigtig nemt at køre i. Jeg kører bare lige på min værelse lige nu. Men jeg finder at køre. Det er så fint nok. Ja, man skal bare passe på nogle gange, at man ikke falder nogle gange. Fordi jeg føler mig god. Det er meningen, at man skal sådan ligesom stige, så hvis min fod ligger her, ikke? Så min anden fod skal være herovre. Altså, du skal den herovre, når du skal af. Så jeg failede, så jeg kørte sådan, ikke? Så den drejede rundt. Så jeg fløj i luften og landede på min side. Det gjorde en del ud, så ja. Så jeg kan se, så kan man slippe den herovre. Der kan jeg ikke se, det spørger. Sådan slået. Og så var det jo, jeg brugte den her. Jeg købte den i København et sted, hvor det var ikke en stor butik. Det var sådan ligesom en kiosk, som især rundt det her i Danmark nogle steder. Ikke? Ja, men der er kun den her, man kan vælge airborden alle mulige farver og alt muligt. Man kan også vælge forskellige modeller. Jeg valgte bare den, for jeg kunne godt lide grøn, og jeg har set en YouTube-video, som var en, der havde en grøn en. Den var meget pæn. Så ja, vi ses.